Så det var potente sager. Der skete jo nogle ting op i Middelhavet på det her tidspunkt, hvor Assad han bomber civilbefolkningen med nogle kemiske våben, og det har man jo bemærket i det internationale samfund. Så der er jo noget. Altså, vi har jo hørt lidt på vandrørene, at der måske kunne, vi måske kunne blive aktiveret i forhold til at tage til Middelhavet og bidrage i en FN-ledet eller en OPCW-mission i Middelhavet, som skulle gå ud på at fjerne de her kemiske våben. Og i og med, at vi allerede var udsendt og trods alt havde noget tid tilbage, før vi skulle tilbage til Danmark, jamen så mente man, at så måtte vi. Så sejlede vi derop i huhej hast og var derop i slutningen af midten af december, tror jeg. Så går vi op gennem Suezkanalen huhej hast og skynder os til Middelhavet. Men der kommer vi op, og så leder vi sammen med russerne, som er repræsenteret ved Pyotr Veliki. Så leder vi den her taskgroup, som består af norske, engelske, danske, kinesiske sågar også i en periode, og russiske styrker, flådestyrker, som beskytter to civile handelsskibe. Det norske handelsskib Taigo og det danske handelsskib Ark Futura. Ideen med den her mission, det er jo så, at vi eskorterer de her rundt, indtil der står kemiske våben på kajen, der skal afhentes. OPCW er i land i Syrien, og får de her våben transporteret mod Latakia, hvor vi sender handelsskibene ind, vi ligger udenfor, og så bliver de her kemiske våben taget ombord. Så sejler de ud, og så passer vi på dem igen. Vi nåede ikke rigtigt til at være særlig bekymrede. For det første så lå vi var jo aldrig inde i havnen i Latakia. Dem, der måske var i fare, hvis der var nogen, der var i fare, det har nok primært været på de civile skibe. Men selvfølgelig tænker man, altså der foregik en masse borgerkrig, den kørte på de høje omdrejninger, og vi kunne også om natten, når vi lå og sejle ud for kysten, kunne man jo se raketnedslag og lysglimt ind over land, så man vidste jo godt, der foregik noget. Nu var det jo i gasform, det blev brugt ind over land, så det var potente sager. Det blev taget meget seriøst, at det hele var pakket forsvarligt, og flere gange så måtte vi også, så undlod man også at tage container ombord, fordi det simpelthen ikke var pakket ordentligt. Så blev det pakket om, så blev det kontrolleret, det blev scannet. Vi havde skat med dernede, som havde sådan en stor container scanner med. Så alle containerne, der blev taget ombord, de blev scannet der først, kontrolleret, det var pakket ordentligt. Så sikkerheden var der helt styr på, og det var vi ikke bekymrede for. Men det var tankevækkende, hvad det er, man sejler rundt med. Jeg synes, det var enormt spændende. Altså, man kommer ud, og man får set så utrolig meget, man får så mange oplevelser, du ikke kan købe dig til.